Hvad er det for med? Der er 3 nye PUIs. Ja. Kønne elsker det så. Der skal vi hen. Nej, det gør jeg virkelig ikke. Der skal vi hen. Åh, nej. Jamen, det er så mange farver, og så mange lyde, og så mange... Du har vist en sound effect på, du kunne 12 komme. Det kommer bare mindre med fyret. Jeg skal slå det fra igen, for det hjælper mig på ingen måde. Det forvirrer mig bare mere, end det gavner. What? Men den er blevet nerfed, det tager jeg altså ikke med. Fordi... Er Gunnar der så stadig ikke noget? Nej, man kan bare gå ned og lukke den op. Det er ligesom de andre steder. Ah. Er der nogle NPC heroes? Pas. Det ved jeg faktisk heller ikke noget om. Det tror jeg ikke. Okay. Der burde ikke være nogen mythic-våben i hvert fald. Jo. Men, ja. Det er noget med, der er sådan nogle planter, man kan plante, men som så stille og roligt, man kan upgrade, men det er så lang tid, hvis man skal gå over flere dage. Og til sidst, der bliver den mythic. Og så får man en mythic-udgave af en eller anden våben, og så bliver den fuldstændig igen. Yep, og de er over det hele. Ja, yeah. Det er jo det. Jamen, vi efter ham. Fuck det. Nej, han er ikke. Der er mange fjernsyn herinde. Så fuck. 35. Oh. De er nødvendigt brugt. Dragon 1 er den hvid. Okay. Men der er ikke flere skud i. Det er uheldigt. Han fører sig simpelthen. Wow. Han er bare i hovedet på Mohammed. Ja, der sidder en over mig et eller andet sted, men jeg kan ikke lige fange ham. Så er der ikke flere skud i den der shotgun. Det er fandme træls. Ja, jeg siger på det. Ja, jeg fik han, der en. Der er en nok dernede, men han bliver wrestled. Ja, fordi sejler han vel at lukke ham ind i... Hvorhen? Jamen, det, han er for wrestled. Ja. Oh. Der er en til det år, ja. Ja, kom igen. Han er 6 liv. Kan du ikke, skal vi se, hvad de er på der? Playstation-spillet? Ej, jeg gider ikke. Ej. Meget. Det er blevet en ting, ikke af anden gang. 7 af 10 gange, du dør til folk, det er folk på Playstation. Det er ikke kun, man spiller med kønne. Jamen, åbenbart. Mens er det sådan en ting, der stakker imellem games der? Ja. Men så, altså... Der er 4 timer søren, der sidder mellem hver stage, ja. Så det... Men er det så, når du først får en mythic, og så hver gang du lander, tager du mythic? Nej, så bliver den vist grøn efterfølgende igen. Det virker jo... Men du kan bare beholde den her rarity, de har nu. Hvad kan man det? Så du spæder bare beholde den i guld. Ja, det er ret nok. Det er ikke set, kan jeg se. Nej. Og det tror jeg... han havde en heavy sniper. Ja, den kan skade sig ikke sådan helt vildt meget. Han har fået en mythic... Det tror jeg nok lige, den gør, kønne. Det er sådan en ny shotgun. Jamen, altså, du kan ikke skade 200, det er mindst. Så er du plantet. Så kan du vande den. Er den så her præcis samme sted næste gang? Yep. Ja. Så jeg kan ind til min, den er hernede. Den er blå. Du kunne nok have sat den sted, hvor du kunne også bare kaste en ny, og så kaste den op, hvis den er samlet. Sådan, så vi har den samlet. Nå, okay. Men så mister den. Eller beholder den. Nej, den mister ikke sin rarity. Okay, så planter jeg min her også. Okay, så tak, det her det er det nye hyggested, eller hvad? Hvorfor den lander? Hvor kan jeg plante den? Jeg kan ikke plante nogen steder her nu. Bare kast den, og så lander den et sted, hvor den kan plantes. Der kan den. Ja, så er der blå våben i min. Nu bliver de lille af, eller hvad? Hvordan ser de sejler med det? Nej, men de spawner igen jo. Nå, okay, det vidste jeg ikke. Nej, de gør ikke. Nej, så kommer de. Jo, nå. De gør. Oh. Kæmpe smart. Så fik vi lige ekstra våben. Nu er Sark jo slet ikke at se noget af det. Ikke brug i vand. Ej, hvorfor? Energy depleted? Nå, den, ja, den har ikke infinite fuel. Nå, men godt tidspunkt, at de fortæller mig det på. Ja. Du var teamkammerater. Ja. Yep. Men man kan godt bruge medkits, mens man sidder på en ult, åbenbart. Gider den. Altså, mate. Han faldt ned, ikke? Jeg på, det er lidt, jeg sendte af. En der input, så. Ej, min hund er ude! Bag mig et eller andet sted. Ja. Nej, det gør du ikke. Nej, det gør ikke rigtigt. Men når det er kort. Den der midmest, jeg var på 2 liv, og den når ikke at poppe. Fem og heldig, jeg tager den med. Altså, den der den er faktisk lidt irriterende. Den skader meget. Ja, du nødt til, kan du rift? Nej, ikke rift. Hvad er det den nye der, de rammer så... Nej, du er jo G. Det, han er 100% på controller, ham der. Der er noget, han ramte så godt uden. Ja, 100%. Ja, selvfølgelig er han det. Holy shit! Han har også cracked. Han var angrib med hunden. Nå, fed. Det er faktisk ikke. Men du kan bygge med dem, og du kan heal med dem, og du er bare generelt hurtigere. Det går, man kan angribe faktisk. Det står nok ude i siden, hvis du kan. Men du skal lige ind og bind. Det har de jo meget ikke gjort, så du kan ikke gå af den. Jo, jeg hoppede af den på space. Okay, det kan du. Okay. Der er en lige her, endelig vej.
Jeg er cracked. Så er vi ikke kunne. Ja, jeg chiller. Men jeg ved ikke. Uden grisen. Det, nej, det er ulden. Den... Er der en på det nu? Nej, det er bare ulden, der prøver... Den vil bare hoppe på de der svampe. Når du kommer herop, kan du... Ja, jeg kan godt hoppe derind, tror du. Kan du tror ikke bare, jeg kan hoppe. Nej. Hardcore parkour. Du lander deroppe. Kan du egentlig komme om på... Nej, den løber væk. Okay. Nej. Det er rigtig godt hoppet, synes jeg. Ser ikke. Ind med mig. Ja, en kontrol for ålder, om vi står. I kan prøve at komme ind til mig lige med. Der er tre mand i gang med mig. Det er jeg kommer hen, der jeg tror. Ja, det er flot. Der er tre mand. Ja, det er fedt. Har du ikke en armor wall mere? Jo. Og spil deres skud. Jamen, hvordan er det, de klipset der, altså? Ja, nu er lukket. Ja, nu er det minden. Så sidder de herinde. Hej! Du kan heal de der svampe der med. Der er for nogle, der falder. Det er jo fedt nok, at der lige tre de gamle derinde. Det er nice. Åh, oh, nej, han dør ikke! Han har 70 hvid! Det er dem igen, tror jeg. Ja, det er det. Snart 70. Ja, han er i hvert fald på controller, ham der, det kan man okay. Da se. Okay, yes, fint, fint, fint. Det er dem igen. Ja, ja. Rammer 70, vud. Jeg er lige low message på, at ikke kunne se mig. Ja, så er det din tur til de her regeners. Jamen, kan man ændre? Altså lige, de er jeg jo... bliver stealet på, det er helt sikkert. Ja, altså, der er noget, at de ikke er på PlayStation igen, så kan de overhovedet have low message. Jeg tror ikke, man kan ændre settings på PlayStation, kan man? Jeg tror ikke, han har spillet mod, hvad en PlayStation-spiller. Det er ikke PlayStation. De er for god movement til at være PlayStation. Den ene er i hvert fald på controller, 100%. Ja, nej. Man kan godt have godt aim på keyboard. Nej, det er den måde, han bevæger sig på. Det ligner rent meget. Du skulle se, altså jeg bliver decideret stilet. Ja, det kan så godt være. Men ham, den ene, han har i hvert fald på controller. Om det er så PlayStation, det ved jeg ikke. Altså ham der du døde til, som jeg fightede til starten, du skulle se det. Du skulle se den måde, han bød. Jo, det var han. Det var han. Nu synes jeg, du skal stoppe med at sidde og tude. Kan du stoppe med at whine? Det er mig, der controller. Det er mig, der har styr på, hvem fanden der burde være controller. Ja, ham jeg døde til. Det var voldsomt. Jeg ligger lige ned til venstre. Hvor er de casual boys, ikke? Designeren, det er godt timet med kæft, det der vil jeg sige. Hvad? Nå ja, det blev selvfølgelig en 50. Det glemte jeg lige. Bare rulle ham med controller, han har styr på det. Jeg skal over. Jeg får ikke spektakel. Jeg skal over kigge. Jamen det er ikke det, man er døde til. Det er ikke det, man... Nå, kan man skifte? Nej, det vil jeg godt, men man kan skifte. Hvad kan man det? Yep. Hvordan gør man det? Der er én PlayStation. Ham du er døde til, bare én PlayStation. Jo, ham der skinnet der. Yep. Han er ikke PlayStation. Nej, men han får controller. Nej. Ham der starter skinnet. Jeg går ind og tjekker hans Fortnite tracker. Ham der. Du er døde til. Han, det er ham, der, ham der er live lige nu. Se, han er på Xbox. Det er ham, jeg er døde til. Nej. Det er ham, jeg er døde til. Han er på Xbox. Han er faktisk på Xbox. Ja, det er han. Så shut up! Den anden er på PlayStation. Ja. Yeah. Og ham jeg er døde til på PC. Det er det, siger. Det er det, han siger. Ja. Han har sagt det hele tiden. Og så han kan han jo styr på den, når han er på controller. Det har han så ikke en fucking skid. Jeg har det dårligt med, at dem jeg bliver domineret af, bliver domineret. Altså, fordi det betyder, at der er nogen, der er endnu bedre til at dominere. Hvorfor møder jeg ikke? Jeg vil gerne møde Ragnarok der. Han ser hyggelig ud, ham der. Det kunne ramme, så han er cracked. Han er så hvid. Nej. Han er hvid. Hvad så? Ja. Han døde ikke. Nej. Han har 1 HP, hvad jeg føler ikke, altså. Jeg er kød af for, at han er vold. Jeg struggler lige på en Ved, hvor han er blevet af. Jeg tror måske, de er her. Oh, okay. Jamen altså, jeg skader 30 med den der. Han smadrer mig. Han død. Det var ham soloen der. Ja. Yeah. Oh, jeg har brug for hjælp. Ja. Jeg er virkelig low. Jeg skal lige heal. Bare det problem med skud, kan jeg godt se. Ja, faktisk, det var lige et skud med sig, og så var død ham der soloen, og så havde vi ikke havnet i den her situation. Det skal nok virke. Ja. Okay, hold lige øje med ham op på trævæggen, okay? Au, for helvede. Han går op på mit kort igen. Ham op på kortet er 1 HP. Jeg glemmer, at man ikke snipede hovedet. Det er så irriterende. Hvad er det for en regel? Det er det, siger den ikke one-shot med. Det er mega irriterende. Der er en, der pusher dig. Nej, kønne! Kan du høre den? Den skyder ikke! For der er ikke noget skud. Han var så død! Ja, det havde noget. Der sidder 2 taber deroppe, og de prøver at finish med. Der er en crack. Oh. Der er en low. Meget low. Ham den forreste. Okay, ikke rigtigt, de ved, hvor jeg er. Ham den forreste er meget low. Okay, det gør de nu. Jeg bliver kørt ned. Kør ikke ind. Han er ved ham der også. Ja. De er 2 af dem, der er low. Fik også en. Nice. Kør ikke at stå. Nice. Hold op, han døde. Jo, det fungerede meget fint.
Cylon, det er næsten toxic. Jeg kan tage Cylon. Hvad? Kønne! Nu er det min! Nu er det min. Jeg stod i kønne. Joink! Ej, hvorfor er det ikke mig, der kommer ind? Bag, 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 bag. Ham døde til sidste, eller ham spækkede vi i game før. Bag mig. Han er nødder i døde. Nice. Young Ronin, du er en, der vi spækkede i sidste game. Eller sidste game før det. Vi er bare de samme, som ikke var controller-spillere. Ej, du er ikke dem. Det var det andet hold. Det var dem, vi kom til at spække, men så skulle vi finde andre. Ja, men det var i det game med dem, der ikke var. Nå, ja, som var controller-spillere. Der er ikke bare. Yes. Har vi et dyrt design også, så vi kan prøve? Jeg har min eget, altså. Ej, den er død. Jamen, det er det, jeg siger. Åh, gav en trickshot. Kan den flytte den? Ikke så nu godt. Kommer den. Nu kommer den, hva? Åh, på ting, hvis der stadig var Raptors, som krydde på dem. Det ville være nice. Ej, det ville det. Nu må du holde. Det kunne være nice. Han er cracked. Yep. Meget low. Han er død. Det var en tip ud. Okay. Det var en tip ud. Du kan være spise for dig. Det er spændende sådan. Nej. Jeg blev spiffet. Det er særligt. Oh. 24. Jeg fik kønne. jeg chokmede op. Ram Cylon spilts på vejen. Sådan det gjorde. Han impulsede bag jer. Sådan, der burde være en herovre også. Okay, når en er riftet. Oh. Jeg riftede nok ikke kønne så. jeg landede på din pølse, der vil vi spiffet. Sådan, du tog jeg fik en der. Så jeg nåede lige at ramme den. Og så der er en, der er nok derinde. Der skal vi ind. Vi skal også vinde. Nu skal vi ikke dø mere, Sander. Så må vi gøre næste game, hvis vi ikke vinder. Ja. Han døde. Sniper de andre. Ja, er lidt. Den der shotgun, den er vildt lort, Sander. Den kan give. Så er den der sidde deroppe. Det er derfor, man sidder i en busk og ranker Sander. Ja, Sanon, det er meget dumt. Man skal dumme, bare hjælpe sig med at dræbe den sidste kønne, i stedet for at sidde og bukse op, når du får liv. Kæmpe dumt, det der, Sanon. Ja. Igen, altså vi har brug for carry, ikke bare en, der bare under throw. Kæmpe carry. Yep. Sanon, det er... Det skal ikke være på min skulder, kønne. Hvorfor er en, der er 111, vi har stået? Altså, har sæsonen ikke været ude 3 dage? Jo, vi kom ud i søn. Jo, nu. Det havde du ikke sidst, vi spillede. Der var du faktisk on fire, som du kan spille i 3 uger også. Der ramte du rigtig meget. Der fik vi 2 wins, og jeg var død begge gange. Sådan køn. Represent. Ja, nemlig. Har I hørt, hvad der kommer til at ske med Tilde Towers? Nej, det vil jeg gerne have. What? Det er det, jeg skrev det på Twitter. Altså, det sagde spoiler. Jeg vil gerne have det spoiler. Ja, tak. De laver The Block 2.0, så man, altså community, de kan designe bygninger, der kommer ind i Tilde. Så det bliver, bliver totalt random. Med alle mulige random bygninger. Altså, det er sådan lidt... Jeg håber ikke, at der kommer en The Block chest i hver bygning. Altså, det er enormt fedt, men problemet er, at det ligger for godt på mattet. Ja, det skulle være sådan ude... The Block skulle være... Ja, præcis. The Block går helt heroppe. Fordi hvis der kommer en dårlig The Block, så er det altså bare lidt ust. Ja. Er du nede? For så prøver jeg... Hvorfor er det, du skal komme ned? Jamen, jeg... Jeg lige nokker ham der, der lander din hus der. Jeg prøver... Jeg vil redde Saki. Jeg skal ikke bruge et våben, sådan noget, skal jeg? Du har ikke et våben. Jeg har taget et våben. Men der er en bag mig. Jeg tænkte, du var inde i... Jeg rifter. Nu har et våben. Den. Du lykker herude det hele. Det er helt perfekt. Helt værd med det der. Man, så ved jeg ikke, det er dig. Nej, det er det. De ved ikke, hvor vi er. Nej. Rolig, jeg skal spille 4 gange, så de finder mig aldrig. Hvad du? Kommer du? Lad os dog... What? Vi skal reboot Saki? Hvor gør vi det her? Ja, men vi kunne da gøre det her, hvis vi bare lige mandede os lidt op i stedet for de der pussies. Ej! Pussy! Det er pussy. Der er en god ind i døren, skulle vi have reboot ham. Ja, det er mest smart. Så kan vi gøre det i Tilde i stedet for. Der er en rift, hvis det virkelig kunne gøre. Vi kommer over lige med. Kan du så lige kaste dem her på os? Så vi tager dem der og kaster dem imens. Er du oven på dem? Nej, lysen af. Det er så godt, vi kommer som backup. Åh, Oli, hjælp mig på mig. Tryk dig. Jeg er simpelthen træt af at blive one-pumpet i en eller anden fed nu. Fed nu. Det er godt, at han har spillet længere end dig, man ved det aldrig. Ikke sæt Sebi. Fed nu. Ja. Så kommer jeg fuldt stacked her. Fully stacked diamonds. Den ene har et HP. Okay. Hvem er det her? Det er... Den blå banger, der er det.
Ja, det var ikke ham. Nu er de begge to et oppe. Det er også rigtigt. Ja, okay. Nice. Det er fandme vigtigt for at det går. Også rift. Nå. Okay. Alle under kontrol. Samme retail. Men de dykker jo lige ned, gør de? Jo. Det er så, vi herovre i sikkerhed. Jeg er ned og dykker efter dem, men faktisk er OB. Nej. Nå, nej. Nej, de er bilbutter. Åh, oh, nej. Nej, det er rigtig godt, det der. Stop den, kønne. Nice. Finish ham. Og reboot. Og med den, han har bare landet til det. Jamen, det er også det, jeg tænker. Fragging. Det der box. Nice. Crack. Nice. Han død. Kommer nogle over os. Men der er en golden stinger. Oh, der kommer en. Åh, oh, der er en golden stinger i SMG, og den går jo opad. Ja, sådan. Det er ikke Gunners, men det er oh, bedre. Men hvad? Ikke Gunners. Ingen Gunners. Der er ikke den. Han bruger den. Eller Gunner. Hvor er han? Jeg har ingen SMG, så vi har to heavy sniper. Hvor er den anden, siger du? Hvor er der? Åh. Oh. Hey. Jeg kan ikke se noget som helst. Ej, no way. No way. Han er han. Nice. Nice. Oh my fucking god. Ej, men jeg synes, det der, det var, der er no way, han ikke kommer på. Jeg kunne ikke se noget som helst, der det. Jeg sigter på. Altså, what han... the fuck? Det var not even close, jo. Ej, overhovedet ikke. Det... Åh, men han er også lige ved Evo, så vi er en 3v3. Ja. Må jeg blive risen? Ja. Hvor er du henne? Han er lige ovenover. Heroppe. Jeg tror, der kommer en ged. Ja. Det er sådan... en ged. Nice. Ej, der var lige ny. Og oh, det er dem fra, fra Tiltet. Det er det faktisk. Dem er jeg død til en gang, så er der. 100 point. Jeg vil pickaxe bananen, jeg skal lige pickaxe. Det er meget vigtigt. Han er... Okay, han er... Jeg tror, han måske er opræk. Jeg skal have en revanche på bananen. Det er sidste. Jamen, har du bare. Han er oppe. Lad os lige hjælpe ham. Hjælp, du står med pickaxe. Øj, han skal bevæge. Han er ude i zonen. Nej, nej, nej. Kom ind igen. Kom ind. Sæster lige. Han er stadig blå. Okay, så må vi godt ramme ham. Han har ramt blod igen. Jeg går ind og pickaxe nu. Han er cracker. Nej! Ej, oh nej. Nej, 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 nej. Det kan godt ende rigtig galt, det her. Han pisser mig! Det er altså kritisk. Ja, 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 vi prøvede. Fuck, det er et lorte game. Jeg skal ud og have min par bly. Åh, helvede. Nej, nej, hvor var vi tæt på at kaste lort. helvede. Nej, det ville gøre bare spændende. Det føles, det var kedeligt at være mod fire solos til sidst, jo. Du. Ej, hvor er det ikke. Jeg lige nødt til lige at spice lidt op, det der. Ja. Simpelthen dårligt, det der. Det er meget nice, folk kan beat hinanden, ting. Ja. Nå, så... Det der saplingsene kommer fra. Hvor? Ja, for der var sådan en ting på den her. Oh. Jeg popper det begge. Ja, jeg kommer lige ind og kigger her. Ja. Zonen kommer også på den, ikke? Nå, ja. Oh. Han! Oh. Men han er i vores box. Jamen, han skal heavy snipe sig ind. Åh, jeg var tæt. Nej. Jeg sad min inventory. Nice. Nice. Jeg har armor wall, så hvis der. Ja. Der er åben. Ja, det er. Der er ikke nogen, der ser os. Okay. Finisher. Back to order nu. Ja, de er back to order. Det er helt fint, det her. Så nu hygger vi. Slet ikke, Otis. Der ligger en midt næste derovre. Jeg spiser lige noget liv. Jeg bygger op, baby. Jeg er ikke død. Okay, sejt. Det er den carry, vi har bestilt. Jeg har lavet absolut ingenting. Du sidder healer her nu. Jeg har også lavet minus, synes jeg. Jeg har nok. Jeg holdt mig liv. Det var ret vildt. 160. Get in! Jeg tror, jeg fik et kill. Let's go. Sådan, kunne. Sådan. Så jeg skulle få tavlen. Jeg har også fået et kill. Whee! Let's go. Jeg tog lidt på games. Ja, ja. Ah, det er lidt skuffet nogle gange, når man ikke har spillet så længe.